Goddag. I dag skal vi snakke om krumt rum og sorte huller, og hvad det har med tyngdekraften at gøre. Til at starte med vil vi snakke om fænomenet krumt rum og Einsteins generelle relativitetsteori. Det vil vi senere bruge til at forklare, hvordan lys bliver afbøjet. Og til sidst vil vi så snakke noget om sorte huller. Normalt, når man snakker om dimensioner her på jorden, så har vi vores tre dimensioner. Den kan vi se heroppe. Vi har vores første dimension, vores anden dimension og vores tredje dimension. Hvis vi tager vores tredje dimension for eksempel, så er det her, hvor der kommer dybde i verden, hvis man kan forklare det på den måde. Og det ser vi jo også, når hvis I har været i biografen her de sidste 10 år, så har der været 3D. Og det er, hvor der pludselig kommer dybde. Så I kender det nok tit, og det er de her tre dimensioner her, som vi arbejder inden for vores verden. En fjerde dimension, som man faktisk ikke plejer at snakke om på jorden, når man snakker om dimensioner, det er faktisk tid. Tid er som sagt næsten konstant på jorden, men sådan er det ikke rigtig ude i universet. Og derfor kalder vi tiden den fjerde dimension. Et navn for det her, det er rumtid. Altså vi har rummet, som er vores tre dimensioner, som vi normalt bruger, og så har vi tiden som vores fjerde dimension, så bliver til rumtid. Og det her det er meget relevant, når vi skal begynde at snakke om krumt rum. Når vi snakker om krumt rum, så har Einstein hans relativitetsteori siger, at jo mere masse du har, altså hvis vi har en sol eller et eller andet, jo mere masse den har, jo mere vil den krumme rummet omkring sig. For at illustrere, hvordan det her ser ud teoretisk set, så kan I se den her video her, som illustrerer, hvordan det fungerer. Hvis I forestiller det i midten, det er en sol eller det andet, så kan det her være, alting der faktisk har en masse, som kommer ind i dens omkreds, og så vil den simpelthen samle sig på det her samme sted her. Altså de andre masser vil blive tiltrukket af en større masse. I kan se hvordan det her det krummede, og hvordan de var ved med at køre rundt og miste mere og mere energi. Så det er sådan set fænomenet med krumt rum. Men hvad har det med afbøjning og lys at gøre? Nu vil jeg prøve at forklare, hvordan solen kan afbøje lys. Hvis vi har solen her, den har faktisk en rigtig høj masse. Der er rigtig mange stoffer, som er rigtig tung. Og det betyder, at lad os sige, i den her omkreds her, krummer den rummet mere eller mindre. Ja. Jeg ved godt, det ikke er helt perfekt, men sådan er det teoretisk set. Lad os sige, at vi har en lysstråle, der kommer herfra. De vil normalt bare køre den her vej her, uden at stoppe, fordi at lys har sådan ikke rigtig nogen masse, så det vil ikke give mening, hvis I bare ændrer en veje. Men det der sker, det er sådan set, at i stedet for at køre den normale veje, så vil de køre sådan her, og så vil de komme ind i det krumte rum, og så vil de lige afbøje en lille bitte smule, og så gå ud der i stedet for. Det her det er meget let, men det er også en af hovedbeviserne for Einsteins relativitetsteori, at den passer. Fordi man kan simpelthen observere på jorden, at lyset fra andre stjerner og galakser, de er faktisk afspejlet lidt og afbøjet lidt i solen. Og det er simpelthen på grund af det her med krumt rum, at den lige krummer en lille bitte smule, og derfor det lyset også gør den med det. Selvom det er meget let. Jeg håber I kan forstå det her. Sorte huller er det tungeste masse, man overhovedet kan finde. Ja, den har en op til 4 millioner gange tungere masse end solen har, og solen er allerede noget af det, som har den allerhøjeste masse. Som jeg forklarede tidligere, så krummer en høj masse rummet, altså det krummer ikke kun rummet, det krummer rumtiden, altså alle 4 dimensioner. Og eftersom at sorte huller er så tunge, og har sådan meget masse, så krummer det rummet rigtig meget omkring sig.
Og derfor så kan vi se her, så kan radiobølger og lys ikke engang slippe igennem den, hvis den først kommer ind i det her sorte huls orbit. Og det er også, selvom radiobølger og lys næsten ikke har nogen masse, så vil det stadig med det samme blive sluget til det her sorte hul, fordi tiltrækningen er så høj, at det her rum, det krummer simpelthen så meget. Tiden, som sagt, bliver også krummet her i, og den begynder at blive relativt mærkelig, specielt når man snakker om sorte huller. Heroppe kan I se Einsteins ligning, og det den sådan set siger, uden at gå for meget detaljer med det, det er, jeg kan lige vise det heroppe. Hvis vi forestiller os, at vi har et sort hul her, så krummer den måske så meget rum omkring sig, og det er rigtig meget. Lad os sige, at vi har et rumskib. Den har rigtig meget fart på, og den rejser, lad os sige, herfra til hertil. Selvom det her måske ikke er praktisk muligt, så kan vi sige, at vi har en person, som sidder og observerer den her tur her, som naturligt for dem, der sidder i rumskibet, måske vil tage, lad os sige, en dag. Så har vi nogen, der sidder og observerer herinde, og kigger på, hvor lang tid tager det så for dem at komme fra A til B. Og selvom det kun tager en dag for dem herover, så vil det måske tage 2 timer for dem herinde. Samtidig, hvis vi har en observør, der er helt herude, så vil den her tur her, som normalt tager en dag for dem, der er der, det vil måske tage et måned. Og det er simpelthen fordi, at Einsteins relativitetsteori siger, at jo tættere du er på massen, som krummer det her rum her, jo tættere du er på massen, jo kortere tid vil en proces, som du observerer, tage. Og det er også det, vi har illustreret her. Så jo tættere du er på din masse, i forhold til det, du observerer, jo kortere tid vil det tage, jo længere væk du er, jo længere tid vil det tage. Som jeg forklarede tidligere, så er der også en måde, man cirka kan bevise det her på vores jord. Faktisk et eksperiment, man kan lave, hvis man har meget præcise atomure. De her atomure, de er uhyre præcise. Og altså, det er meget millisekunder, som den går op i. Hvis du har 2 af dem, som er totalt identiske, og hvis du går op, lad os sige på Mount Everest med det ene, og tager tiden, og du så går ned igen, og så du samler med de her 2 atomure, altså det ene, som er oppe på Mount Everest, og det andet, som er nede, så vil du se, at det på Mount Everest, det er faktisk et lille bitte smule bagud det andet. Og det er fordi, at jorden faktisk også krummer rummet omkring sig, bare meget lidt. Så det er en eller anden måde, man kan bevise det på. Så det Einsteins meget vigtige ligning her siger, igen, fordi det er meget vigtigt, jo tættere du er på massen, jo kortere tid tager det du observerer, og jo længere væk du er, jo længere tid tager det. Ja, det var sådan set det, når man snakker om sorte huller. Tusind tak fordi I gad at høre med. Jeg håber I lærte noget.